skal lege. Og du vil gerne læse bog. Du vil gerne læse bog. Hvad med vindjakken? Hvad farve er den? Den er blå. Den er blå. Personligt har jeg det sådan, at jeg er rigtig glad for, at Philip lå i den gruppe på 10%, som ikke blev opdaget. Så jeg slap for at stå i det valg, at jeg skulle tage stilling til, om jeg skulle føde ham, eller om jeg skulle få ham fjernet. Ja, nu rærer hun sit hår. Men fordi jeg så først vidste til fødslen, så stod jeg med barnet og udfordringen, og valgte at tage den udfordring og det ansvar, og kaste min kærlighed på det barn på samme måde, som jeg har gjort med mine andre børn. Og det har, selvom det har ændret mit liv, så har det også beriget mit liv. Han træner nu fornemmelsen af at være luftbåren og hoppe, men har jo støtten i gyngen. Altså, jeg dømmer ikke nogen kvinder, der fravælger et barn med Downs syndrom, og der er ingen tvivl om, at første diagnostik er kommet for at blive. Men det er tankevækkende, at vi som det eneste land i verden går mod en udvikling, hvor vi konsekvent kommer til at udrydde mennesker med Downs syndrom. Så det er en bekymrende udvikling. Jeg er ikke sikker på, at det er gennemtænkt. Vil vi virkelig have sådan et samfund, hvor vi vælger individer fra, fordi de har en kromosomfejl? Ja, du kan det. Ja, det var da akut. I virkeligheden så kunne man også starte med, at man ikke malede fanden på væggen, når dommen kom. Altså, hvis kvinden får at vide, at hun venter et barn med Downs syndrom, så kunne man jo også sætte hende i kontakt med andre mødre. Altså, i stedet for, det er ligesom om, at kalenderen til at få en abort, den ligger allerede på lægens skrivebord. Det er i hvert fald sådan, jeg fornemmer det. Det der, man kalder det frie, oplyste valg, det vil jeg da i høj grad sætte spørgsmålstegn ved. Lidt senere kan vi læse bog igen, ikke? Ja. Ja, lidt senere. Så læser vi mere bog.